Så er der kommet en pakke fra Shop with Socks, som har sendt denne pakke gratis. Det er en hjemmeside, der kun, og jeg mener kun, sælger sokker. Nå, lad os få den åbnet. Det kan måske være meget smart at bruge en saks eller et eller andet til det her, ellers så, så pakken ud til at være svær at få ud. Nå, først den ene sok. Og så den anden. Det er et par sokker fra det danske firma JBS, som også er kæmpe for at lave undertøj. Det er et par cool sokker med ternet skråstreg stribet design på. Nå. På med dem.